I 1763 havde det britiske herredømme fået magt over de franske kolonier i Amerika. Der var blevet brugt mange penge fra Englands side, og deres statskasse var nu tom. For at tjene penge valgte man at hæve importafgifterne i de amerikanske kolonier. Men udover det blev det kun tilladt at sejle varer til og fra kolonierne på britiske skibe. Amerikanerne fra de britiske kolonier blev rasende. Men på trods af protesterne valgte England alligevel at vedtage forhøjelsen af importafgifter i kolonierne. Det ville kolonisterne ikke finde sig i. De boykottede alle britiske varer, og i 1773 blev et britisk skib lastet med te overtaget i Boston Havn af nogle kolonister forklædt som indianere. Dette var starten på konflikten mellem kolonisterne og de regerende i England. Den 4. juli 1776 mødtes repræsentanterne af de forskellige kolonier i Philadelphia, hvor de vedtog den amerikanske uafhængighedserklæring. Det gik ud på, at alle mænd var ligestillede, og alle burde være fri til at stræbe efter lykke. Dette gjorde briterne endnu mere rasende. Senere på året stod der en britisk styrke på 32.000 mand i New York havn. Krigen var ikke til at komme udenom, og kolonisterne havde ingen chance over for de våbentrænede soldater fra den britiske hær. Men heldigvis havde den franske regering set på fra sidelinjen, og med brændende lyst til revanche efter tabet af de amerikanske kolonier, valgte Frankrig i 1778 at gå i krig på kolonisternes side. Og i 1783 led briterne et sidste og afgørende nederlag ved Yorktown. I 1789 skulle kolonisterne kalde hele Amerika for Amerikas Forenede Stater, også kaldet USA, og magten blev folket. Efter krigen mod briterne var den franske statskasse nu tom. Kongen havde lånt en masse penge, og alene renterne gjorde halvdelen af den indsamlede skat betaget. Udover det gik 25% til militæret, og 6% gik til hoffet på kongens slot i Versailles. Dette gav mindre end 20% til at forbedre vilkårene for en almindelig borger. Kongen havde 2 muligheder. Den ene ville være at sige til kreditorerne, at statskassen er tom og landet bankerot. Så ville kreditorerne være nødt til at acceptere en mindre del af de lånte penge. Men det ville være et problem, da Ludvig den 16. havde lånt pengene af primært adelen. Kongens magt lå i adelen, og han ville ikke sætte sig tronen. En anden mulighed ville være at hæve skatterne på jord. Det ville dog mest gå ud over de adelige og kirken, da det var dem, der var største jordbesiddere i den tid. Problemet var bare, at de ville bestemme, hvad pengene, som de fik taget i skat, skulle bruges til, og det gik kongen ikke ned til. Da kongen valgte at sige fra, ville kirken og adelen ikke låne den i forvejen, pressede kongen flere penge. Dette fik kong Ludvig den 16. til at kalde stænderne sammen i 1788. Stænderne var delt op i 3 grupper. Den første stand var de gejstlige, det vil sige kirkens mænd. Præsteskabet udgjorde ca. 100.000 mænd. Kirken var en af de største jordbesiddere i Frankrig og skulle ikke betale skat. Anden stand var de adelige, og de udgjorde ca. 400.000 mænd. De ejede ca. 25% af jorden og betalte en mindre skat. Til gengæld havde de en række privilegier og rettigheder. Tredje stand var resten af Frankrigs mænd. De udgjorde ca. 2 millioner mænd, da Frankrig var et af Europas folkerigeste lande. Men standen blev ledet af nogle borgere, der blev kaldt den bedre borgerskab. Det var de veluddannede og forretningsdrivende i byen. De var enige om, at man skulle bestemme langt mere sammen med kongen, og der skulle skabes reformer. Men man kunne ikke blive enige om, hvordan der skulle stemmes. Især nu, hvor tredje stand var blevet mere veluddannet end sidst, hvor folkene havde været fattige. I 1789 blev man dog enige om at give tredje stand lige så meget magt som de 2 andre stænder til sammen. Men man var fast besluttet på, at stænderne stadigvæk skulle sidde hver for sig, og hvis 2 stænder var enige, måtte den tredje stand acceptere denne beslutning. Men tredje stand ville mødes under samme tag, og afgørelser skulle træffes ved flertal. Efter tredje stands udmelding skete der ikke så meget. Kongen havde smidt tredje stand ud af deres lokaler og sagt, at det skulle repareres. Men han prøvede bare at stoppe tredje stand. Det stoppede dem dog ikke, de mødtes nemlig på en indendørs tennisbane. De begyndte at kalde sig selv for nationalforsamlingen, fordi de følte sig som Frankrigs rigtige parlament. Nu gik kongen for alvor i panik. Samtidig med at kongen var imødekommende over for folkene på tennisbanen og lovede at samle stænderne til et fælles møde, hidkaldte han hæren for at opløse stændeforsamlingen med magt. Nu hvor kongen havde hidkaldt hæren, regnede han med ro. Men uheldigt for ham skete lige det modsatte. Høsten i 1789 var slået fejl, så brødpriserne over hele landet steg hele tiden. Så voldsomt, at i juli 1789 nåede den helt op på 4 søvs. Det betød, at en arbejder skulle bruge halvdelen af sin løn på brød til familien, hvis man overhovedet havde et arbejde. Arbejdsløsheden var også rekordhøj. Når brødet var så dyrt, var mange butiksejere nødt til at spare, så de til sidst var nødt til at lukke deres butik. Høsten i 1789 var slået fejl, så brødpriserne over hele landet steg hele tiden.
så voldsomt, at i juli 1789 nåede den helt op på 4 søvs. Det betød, at en arbejder skulle bruge halvdelen af sin løn på brød til familien, hvis man overhovedet havde et arbejde. Arbejdsløsheden var også rekordhøj. Når brødet var så dyrt, var mange butiksejere nødt til at spare, så de til sidst var nødt til at lukke deres butik. Rygterne om, at kongen havde hidkaldt hæren for at plyndre Paris, beroligede ikke ligefrem borgerne. Den 13. juli krævede borgerne byens våben og ammunition, så de kunne forsvare sig selv. Men da borgmesteren afviste borgernes ønske, blev de så vrede, at de skar hovedet af ham. Derefter plyndrede de Invalidehospitalet. Dagen efter tog man over til Bastillen i Paris. Bastillen blev brugt som fængsel, men udover det rummede Bastillen en del våben og ammunition. Og da borgerne igen krævede våben og blev afvist af kommandanten, gik folk til angreb på soldaterne, som stod opvogtede. Til sidst overgav kommandanten sig til den gale folkemængde, og også han fik skåret hovedet af. Kommandantens og borgmesterens hoved blev sat på spyd og blev ført forrest i den begejstrede folkemængde. Da kongen hørte, hvad der var sket i Paris, opgav han planerne om at opløse nationalforsamlingen. I slutningen af august 1789 blev menneskerettighedserklæringen modtaget i Versailles. Selvom det blot fyldte 2 sider, rummede det mange sætninger, som danner grundlaget i et hvert demokrati i dag. Kravet om ytringsfrihed, og man er uskyldig til andet er bevist, var blot 2 af de ting, som indgik i dokumentet. 5. oktober 1789 tog ca. 7.000 kvinder til Versailles for at tale med kongen, og ikke mindst dronning Marie Antoinette. Dronning Marie Antoinette var symbolet for den luksus, som hun og hoffet omgav sig med, mens almindelige borgere i Paris sultede. Nationalforsamlingen fortsatte med en ny styreform. Den nye styreform gik ud på, at kongen ikke havde den store indflydelse, lidt ligesom Danmark i dag, hvor dronningen reelt ikke har nogen magt. Dette gik Ludvig den 16. ikke så begejstret med til i 1790, selvom han egentlig siden kvindetoget reelt ikke havde nogen magt. Udover den nye styreform blev der også vedtaget en masse nye love. Kvinder fik arveret og kunne nu blive skilt. De kunne dog stadigvæk ikke stemme. Stemmeret var for mænd, og især mænd med penge. Der blev også vedtaget en større reorganisering af administration i Frankrig. Landet blev delt i en række departementer, altså en slags afdelinger, som stadig med små ændringer er gældende i dag. Monopoler, altså at der kun findes én udbyder, lav og indre handelsbarrierer blev forbudt. Det skulle give bedre konkurrence og dermed større udbud og lavere priser. Alt sammen til glæde for den enkelte borger. Endelig besluttede man at tage kontrol over kirken. Kirken havde hidtil haft en stor magtrolle på grund af alt deres jord. Men det blev nu taget fra den, adskillige kirker blev nedlagt, og præsterne blev tvunget til at sværge evigt troskab til den franske stat. Kirken blev en statskirke. Dette brød paven sig ikke om. Det betød, at den revolutionære Frankrig var på kant med de kristne, da størstedelen af befolkningen stadig var kristne. Men det var man ligeglad med, da man i 1791 stod med den endelige lov klar, og i september fik kongen til at underskrive det, som reelt gjorde ham magtløs. Revolutionen havde på mange måder sejret. Det gamle system var faldet og blev afløst af et nyt styre, der langt bedre afspejlede folkets vilje. Men revolutionen var stadigvæk ikke helt overstået. Imens revolutionen kørte på skinner i Frankrig, kiggede udlandet vel tilfreds på. De fleste lande i Europa, især nabolandene, var glade for at se kongehuset svækket, da Ludvig den 14. konstant havde gået i krig mod lande i Europa. En svækket kongemagt betød et svækket Frankrig, og et svækket Frankrig betød øget sikkerhed for nabolandene. Glæden varede dog kort, da franske adelige, der var flygtet fra landet, fortalte de europæiske hof, hvordan de var blevet behandlet. Deres ældgamle lov var blevet taget fra dem, og de skulle nu betale skat ligesom almindelige borgere. Og efter den europæiske adel havde hørt om det, havde de absolut ingen interesse for, at den franske revolution skulle brede sig til de andre lande. I juni 1791 flygtede kong Ludvig den 16. og dronning Marie Antoinette ud af Paris. Deres plan var at nå grænsen mellem Frankrig og det nuværende Belgien, da der dengang var østrigsk herredømme. Og da Marie Antoinette var fra Østrig, følte de sig sikre der. De nåede dog ikke i mål. De blev opdaget kort før grænsen og blev sat i husarrest, hvor de skulle vente på deres dom. Da man i de andre lande hørte, at man havde givet adelen husarrest, valgte Østrig og Preussen at forberede sig på krig. Men i april 1792 erklærede Frankrig krig mod Preussen. Frankrig tabte og vandt en del kampe, men endte i september 1792 at nedkæmpe Østrig og Preussen for en tid. Midt i kampen mod Østrig og Preussen gik der rygter om, at kongefamiliens forræderiske flugt. Igen tog folket sagen i egen hånd og stormede det slot, som kongefamilien befandt sig på. Kong Ludvig den 16. og Marie Antoinette nåede med nød og næppe at flygte over til nationalforsamlingen. Men kort efter blev både dronningen og kongen dømt
Men kort efter blev både dronning og kongen dømt til døden for deres flugt. I september 1792 erklærede Frankrig sig for en republik. Med den nye republik ændrede der sig mange ting. Det var slut med at sige det høflige de til folk, der blev erstattet med du. Den kirkelige kalender blev erstattet med en folkelig kalender, der tog udgangspunkt i de revolutionære begivenheder og borgerfester. I nationalforsamlingen var man alle enige om, at man skulle bekæmpe enevældet i Europa og befri folket. De var alligevel delt i to grupper, Gironnen og Bjerget. Lederen i Bjerget hed Maximilien de Robespierre. De havde ikke meget til overs for hinanden. Men de fik dog sammen dræbt Ludvig den 16. den 21. januar 1793, og senere på året kunne dronningen følge samme vej. Da man lod sig høre i de andre kongehuse, at kongefamilien var blevet dræbt, blev man rædselsslagen. Men kongen og dronningens død gjorde stadig ikke de to grupper venner. De var bange for, at deres modstandergruppe ville tage magten fra dem. Man fik dog andre ting at tænke på i nationalforsamlingen, end Europas enevælde og ens modstandergruppe. For i 1713 var Paris igen ramt af hunger og arbejdsløshed. Og borgerne i Paris var igen klar til at gå i oprør, nu imod nationalforsamlingen, hvis de ikke fik gjort noget ved det. Bjerget og Gironnen stod sammen for at stoppe dette. Men her anede Bjerget en måde at få magten i nationalforsamlingen. De sprang over på den fattige borgers side og fik arresteret 30 gironniere, og hermed sikre sig magten i nationalforsamlingen. Man valgte Maximilien de Robespierre til at være leder i nationalforsamlingen. Han fik hurtigt situationen utilfredse borgere under kontrol igen, og det lykkedes igen at få de fremmede styrker ud af Frankrig. Maximilien de Robespierre ville skabe et samfund, hvor alle er lige, men det var ikke alle, der havde samme mening. Dem, som modsagde ham, måtte lade livet, og ca. 40.000 franskmænd blev dræbt af den grund. Men da han begyndte at henrette sine samarbejdspartnere, fik folk nok. Nu var det hans tur til at møde døden.